Var det godt? Så nu er der så tale om en uropførelse af den her sang. Det var den dag, vi var her alle sammen, da det skete. Skal vi stå op og lige sige? Nej, vi sidder nede. Nej, vi sidder nede. Er der nogen, der står op? Nej, vi står op. Ah, kan vi det her? Det er ikke en masse, hva'? Nu er det alvor, det her. Ja, det var hele dagen, videre godt. Du må godt blive siddende, bare roligt. Nå, nu kommer der forspil. Er vi klar? Nå, vi siger, at jeg rundt forspil på, det er den der. Tak skal I have alle sammen, og det var dejligt at åbne sammen med jer.